Hej, mit navn er Sebastian. Jeg er der gang blevet udkaldt til at lave en ansøgning til dette års vejleder og madhold 2026. I år gentager vi succesen ved at lave endnu en brødkage, som kun kan blive bedre og kun kan blive vildere. Og derudover, hvis du skal være plads på vejlederholdet, så tager jeg den også gerne. Men nu til kage. Men lad os lave noget mad. Shit, der er ikke nogen porre. Hej, mit navn er Sebastian. Jeg er der engang blevet udkaldt til at lave en ansøgning til dette års vejleder og madhold 2026. I år der gentager vi selvfølgelig succesen ved at lave en kage. I år der bliver det en formidabel icekage. Så fordi vi skal lige være lidt ekstra, så bare se det som icing on the cake, ikke? Fuck. Hej, mit navn er Sebastian, og i dag der vil jeg vise jer, hvordan man kan tilberede ice på 5 forskellige måder. Nummer 1. Ice à la ferme. Oh. Jeg elsker færdig. Hvis der nogen vil have en bid eller noget. Det smager godt. Easy 10 ud af 10. Easy 10 ud af 10? Prisvælter. Så Speb, hvad er det vi har her? Ice med ice og med lidt mere ice med en side af ice og toppet med ice. Efterfulgt af en ice. Ice nummer 4. Fuck. Ice nummer 4. Og jeg kan lugte ice nummer 4. Damn. Det var alle de 5 overskrifter, jeg havde til jer i dag. Hvis I kunne lide nogle af de her 5 ice, så vælg mig til dette års madhold eller vejlederhold. For det kunne være, at der var flere gode opskrifter, der gemte sig. Hey, første års! Jeg synes selv, det var sjovt. Bund for videoen. Den er alt for stor. Nej, come on. Jeg hader ice. Jeg fucking hader ice. Jeg kan slet ikke. Jeg kan ikke drikke mere ice. Okay, vi ved det, men du er nødt til at gøre det for videoen. Jeg magter det ikke.